Og husk nu, jer der er kommet i mål og gerne vil have noget at spise og sådan noget, så er der åbent op i restauranten. Kom op og få jeres bøf, som vi har betalt for, og salat, masser af salat. Og vi har først præmierejse, når vi har fået alle i mål, og når sekretariatet over, de har fået lavet en resultatliste, så kom op og få jer noget mad. Der er kun begrænset antal siddepladser, så dem, der kommer først, får de bedste pladser. Og så 6 til DM, der kommer ind der. Det ved vi ikke lige, hvem det er, men det er en, der ikke holdt balancen. Og ja, Morten, kan vi få et navn? Hvem er det med nummer 6 til DM der? På 10 km. Det var Jon Dettler, der kom ind, og det er Lina Tjekkas DM. Det var bare pisse hårdt. Jeg gør også et pisse til. Var det hårdt? Ja, det er for en hjernedød ting. Fuldstændig vanvittigt. Fuldstændig hjernedød ting. Jeg kunne slet ikke overskue det. Der var alt for langt. Det var langt. Du skal ikke begynde med 10 km til næste år eller noget. Nej, det kan jeg ikke. Det her, det er max. Det er jo helt fuldstændig. Da man kom derud, det var uoverskueligt. Fuldstændig. Ja, det var ret vildt. Det var fandme godt at komme ind rundt om hjørnet. Ja, ja, ja.